Selvom der er faste pladser i skurvognen, ja, så kan man godt gradvist blive opgraderet. Men der er lige lidt forskellige faktorer, der spiller ind. Der er gode pladser, så er der de neutrale pladser, og så er der lortepladsen. Lad os være ærlige, vi skulle da alle sammen helst sidde oppe ved vinduerne. Men den plads kan vi først få, når formanden og alderspræsidenten lige enten er abdiceret eller afgået ved døden. Man er nødt til at arbejde sig op gennem skurvognshierarkiet. Som lærling er vi alle sammen startet ved lortepladsen. Det er her, hvor du er reduceret til et serviceorgan, der skal sørge for, at alle svende har kaffe i kopperne. Og lige huske at udlevere de madvarer fra køleskabet, som de ikke lige har fået med sig på farten. Og du kan lige så godt indrette dig efter de uskrevne regler, først som sidst. For selvom I skifter skurvognen, så skifter I ikke pladser. Det går med ind under byggepladsindretning. Din tid, den skal nok komme, men ud over ancienitet, så kræver det også en lille smule force majeure i form af nedmanding, fyringer og dødsfald.